Hej og velkommen til den her video. I dag der bliver det crazy, crazy, crazy. Mega crazy. Gang i den fed. Vi kommer hjem fra Roskilde. Der sker fede ting. I har nok allerede regnet ud på formen, eller hvad der skal ske i den her video. Den her skal jeg have på en hel dag. Og kan I gætte, hvem jeg skal have den på med? Der findes kun én mand, man kan dele underbukser med en hel dag. Du sendte det der til mig i går, ikke? Jeg synes, at det virker sådan lidt underligt. Det er sådan, det er ikke lidt over grænsen af, at vi... Tony, vi har delt underbukser før. Ja, ja, ved, men det var da fordi, du var kold og sådan noget. Du ved, nu har jeg jo endelig købt sådan nogle der. Ja, ja. Så derfor der skal mig og Anton simpelthen dele underbukser en hel dag. Jeg glæder mig til det her. Jeg også glæder mig rigtig meget. Klokken den er lige nu lidt over to. Ja. Vi skal have de underbukser på i lang tid, Anton. Okay, hvor lang tid skal være det? En meget lang tid. Ja. Okay. Indtil vi ikke gider mere, men... Ja, okay. Kig, hvad der står her. Double the fun. Only for adults. Det skal du huske på at sige derude. Hvis ikke over 18 år, så er det altså ikke helt ordentligt. Nej, det er kun for voksne. Ja. Hvis I er små. Hvorfor er det, der står der? Det er nok fordi, de har tænkt sig, at man skal Fordi man skal have altså, det er jo for adults. Det skal vi ikke. Vi skal bare dele underbukser en hel dag. Prøv at, hvis I rigtig godt kan lide det her, så like det, fordi så gør det til en serie, så gør det med alle mulige, hvor jeg deler underbukser med dem. Er du klar, Anton? Jeg er klar. Så nu lægger mig Anton. Du gør det. Og hashtag no homo. Anton er ikke homo. Jo. Ja, ja. Mener du det? Ja, jeg har sprunget ud i den her video. Det var lige sådan... Du ved, jeg klipper dig med. Det ved du godt. Ja, det er fandme. Ja. Mener du det? Ja, ja. Så mener du det? Jeg klipper dig med. Ja, ja. Det er bare, du kan Men hvad med? Er du stadig skraldemand eller hvad? Nej, ikke mand. Jeg har faktisk nu arbejdet som rengøringsdame hos hjemme hos Mathieu her. Det er ikke gået så godt. Jeg lige startet i dag, så jeg skal lige... Anton, du prøver at snige dig udenom. Du gør det. Ja, jeg skal nok gøre det. Nu knipser vi, og så lader vi som om, at vi vågner. Og så starter dagen. Af med blusen for fanden. Det vil være helt nøgne. Vi har underbukser endnu, ellers er vores mod hinanden. Okay, cool nok. Er det ikke for mærkeligt, Mathieu? Nej. Er det her? Hvorfor står der til Albers? Jeg ved ikke, om du skal vise det her, men altså... Er det dig, der har lagt det? Det er ikke mig, der har lagt det. Anton, det er dig, der har skrevet det der. Det er ikke mig, der har skrevet det der. Nej, Anton, det er dig, der har skrevet det her. Det er ikke mig, der har skrevet. Jo, du har. Nej, ja. Kæreste Albert, jeg håber, det går dig godt, min snut. Det var en dejlig nat sidste gang. Anton, det er dig, der fucker med mig. Nej. Jeg sidder her i sommerhuset alene og tænker på dig. Har lige set din nye video. Og var det sjovt, at du gik og kyssede på andre piger. Slet ikke til dig, Anton. Hold nu kæft. Mathieu, er det dig? Ja, jeg har ikke haft noget som helst. Er det Malte, vi når den der? Dig, der har skrevet det her. Skriv lige, det er for mærkeligt. Hvor må jeg tro så? Du må ikke udlægge det. Er de seriøse, de her? Det her, det er alt for mærkeligt. Men det er ikke meget mærkeligt, det her. Jo. Altså, alle skriver noget til den her video. Ej, det er faktisk ret ubehageligt. Okay, mig så hopper ind i sengen, og så starter vi dagen, som om vi stod op. Ja. Okay, Hvorfor sveder du? Du sveder helt vildt. Gør ondt. Men du klipper den i kold. Du sveder virkelig meget. Hvor. Den klipper nu, at... Og så vågner vi bare, så er det en helt normal morgen, okay? Prøv lige igen. Okay. Godmorgen. Ej, så lad være. Okay. Altså, seriøst, du skal lade være med det, fordi folk tror virkelig, der er noget. Godmorgen, Anton. Godmorgen, Anton. Det var da underligt, at vi ligger sammen under mig, så hvad skete der ikke? Så laver vi morgenmad. Ja. Er du sulten, skat? Ja. Jeg er helt våd, fordi du sveder så meget. Altså, jeg ved sikkert, om jeg kan uploade det her. Er det meget mærkeligt? Ej, det er for godt, du bliver nødt til at uploade det. Ej, godmorgen. Godmorgen, skat. Nej, du skal ikke sige skat. Hvorfor ikke det? Fordi vi er bare gode venner, der deler underbukser. Lad os lave noget scramble egg. Ja, det er en helt normal... Du skal ikke kalde mig skat. Og en spiller. Altså, den her video kan tolkes så forkert. Godmorgen. Godmorgen. Nej. Så skal vi samarbejde. Skal vi lave scramble eggs? Det skal vi da i hvert fald. Ej, måske skal vi lige stoppe og få tøj på. Bare lige en trøje på. Prøv lige at tænke, Anton, hvis det var sådan her hver dag. Ja, det ville da være noget. Vi er ligesom de der siamesiske tvillinger, der har været sammen i 45 år. For 54 years, they have been together. I won't trade for anything. Like det her, hvis I synes, det er underholdende. Prøv at skrive en YouTuber, jeg skal lave det med næste gang. Om det skal være Christine Slot. Skal det være Rasmus Brohave, spørg Kasper. Mathieu. Vil du gerne dele underbukser med mig? Meget svedigt ud. Prøv at høre, du stod bag ved kameraet sådan her. Altså, sådan helt seriøst. Må jeg godt være med i de der underbukser? Du tror ikke, de vil synes, det er mandligt? Nej, det er fucking lige. Okay. Du står der. Herover. Den her. Jeg knækker nogle æg herover. Salt og peber bliver det lavet morgenmad. Hvor mange æg skal der i? 4. Undies for 20. Det kan klart anbefales. Så skal du olie på. Anton, går det godt derovre med pisken? Det går fint. Nej. Så er der jo med mumme. Altså, jeg har aldrig nogensinde været så meget sammen med Anton som nu. 2 poser pasta, 1 løg. Jeg er færdig. Nej. Der er lidt meget olie i, synes jeg. Og så lige en hånd ned på hans røv eller sådan noget. Hvorfor skal jeg sætte min hånd ned på hans røv? Det er for views. Do it for the vine, dude. Så sig til mig, du er homoseksuel. Ja, jeg skal stå og lave det her. Hvad vil du gøre ved det? Hvad? Det er
meget kritisk der. Jeg skal tisse. No joke. Du skal tisse? Ja. Kan du ikke vente lidt? Nej. Skal jeg holde ud af underbukserne? Nej, du kan ikke holde ud af underbukserne. Det er jo en aftale. Jeg mener, jeg skal tisse. Nej, du kan ikke holde ud af underbukserne. Så må jeg jo gå med ud af tisse. Ja, ja. 1 minut. Okay. Nej, du kan ikke putte nogen på mig. Hvad laver du der? Sådan. Det skal være det. Nej, men lad være med det der. Aton, hvordan skal vi nogensinde kunne sidde der? Jamen, vi skal have en... Du sidder der oven på mig. Kom med ketchup. Kan du putte ketchup på mig? Ja. Altså, jeg kunne godt leve mit liv sådan her. Jeg kunne også. Men det skal det også være med dig. Jeg er helt skidt med. Ej, det kan jeg ikke. Martin, vi står op nu. Nu skal vi lave noget. Ja, ja, ja. Vi er nødt til at få dagen til at gå. Skal vi spille bordfodbold? Vi spiller bordfodbold mod dig, Mathieu. Aftale. Og Mathieu? Ja. Vinderen, han får lov til at dele underbukser. Med dig igen. Holy der er shit. Meget, der er meget. Men sådan, får jeg rigtig lov, så... Vil du det? Okay. Ja, ja. Okay. Kan du ikke give den her ordet af? Anton! Yes! Åh, den bedste dag i mit liv, det her. Ja, ja. Glæder mig. Kan vi ikke lære lidt yoga? Kan jeg godt. Jeg finder lige noget yoga musik. Okay. Så er det i gang med at lave yogaøvelser. Vi skal lave yoga. Og det har vi jo prøvet før. Nu laver vi første yogaøvelse. Det er meget vigtigt for sjælen at lave yogaøvelser, når man står op. Okay. Lad mig. Okay, du... Ah! Det var du med dyb. Jeg har den. Anton! Lad mig resten lige op. Men du er så forkert der! Du sveder så meget. Anton og jeg, vi har lavet yogaøvelser nu. Nu skal vi ud på terrassen og sole os tan. Det bliver fucking fedt, hvis jeg skal lave det her med Rasmus Brohave. Ja, det tror jeg ikke, han kan lide. Tror du, Christine Slot er klar på det her? Det kan godt være, faktisk. Husk at skrive ned i kommentaren, hvem jeg skal lave det med næste gang. Du skal gøre det med lakserytteren. På solen, Anton. Kig. Au, det er varmt. Det har jeg. Ah! Au, Anton! Hvad laver du? Jeg har ikke noget hår på nippen. Ah, drenge. Ved I, hvad I kunne bruge lige nu? Hvad? I ligner nogen, der kunne bruge en stor, fed, fransk ost. Ja. Yeah. Men det synes jeg faktisk, det er som en god idé, hvad? Du ved det ikke, men jeg kan godt lide fransk ost. Der er nu. Det er en fransk brie, som jeg har købt i anledning af, at Frankrig jo skal vinde VM her på søndag. Mathieu. Det kan være, at den her video først er ude på søndag. Så der ved folk allerede, om Frankrig måske har vundet. De ved, at Frankrig har vundet. Mathieu er jo halv franskmand, og det støtter vi ham i. Så jeg har hørt, at brie skulle smage lidt som Hvorfor er det, vi skal have den her ost? Det er jo i anledning af, at Frankrig skal vinde VM jo. Det er for varmt, nu har vi taget noget. Men også fransk. Maja skal lige tage trøjer på, fordi vi skal få noget ud af dagen. Så vi går en tur. Ja. Nu. Yes. Ja. Filmer du lige en Snapchat? Hvad laver du? Nej. Jeg tror, jeg er blevet syg af dig. Det er meget mærkeligt. Jeg tror lige, vi skal klikke, så... Fuck, hvor må det være besværligt at være semitiske tvillinger. Ja. Kom, hej. Kom du her. Kom. Ja, du skal gå sådan af. Det fungerer rent faktisk. Der er nogen, der kigger. Hej. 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 Nå, altså hvor går vi hen? Se, Alba, der er en legeplads. Skal vi gå over og lege sammen? Der går sådan her, det er nemmere. Nej. Nå, det går bare ondt. Ah! Min lår. Jeg skal kigge, hvor mange boligblokker her, der er kigget. Ej, kan vi ikke det her? Ja. Vi kan heller ikke være herude for længe. Ej, altså jeg gider ikke op og rundt. Altså vi slår os gevaldigt. Altså nej, vent, hvordan skal jeg komme op? Au! Altså det her, det kommer til at gå. Altså, jeg mener det. Kom. Lår herovre. Altså. Altså, jeg kan ikke. Jeg kan sgu da ikke komme tilbage. Kom nu jeg op. Jeg vil ikke. Hej. Hallo. Er det fedt, det vi laver? Kom nu, kan du ikke komme og hjælpe os? Gå rundt, siger jeg til dig! Du må ikke gøre sådan, Anton! Hjælp os! Albert, det knækker! Jeg er ude her. Det gør fucking ondt! Albert, Hej, Pia! Det er lige lade være. Okay. Albert, jeg synes det er nok, men jeg vil gange op og have et bad. Mig indtil vi har konstateret, hvad fanden hedder det? Vi har fundet ud af, man kan ikke rutsche, mens man deler underbukser. Det skal det være med derude. Jeg synes, det skal det være med at dele underbukser, kan jeg høre. Prøv at høre, det var alle herfra, mand. Vi slutter. Vi har delt underbukser med Anton næsten en hel dag. Ja. Har det været hyggeligt, Anton? Ja, nej. Så skriv, hvem jeg skal dele underbukser med næste gang. Jeg synes, det skal være Christine Slot. Ja, jeg tror ikke, der er nogen, der gider med dig udover mig, faktisk. Men i hvert fald, nu har vi fundet ud af, man kan ikke dele underbukser en hel dag. Det er meget svært. Nej, så er jeg ikke mere på turen. Vil du stadig? Måske ikke en hel dag. Kan man godt bare tage en halv. Men tak fordi du så med. Husk at like. Nu går mig lige op. Nu er jeg så ved at hedde være med i Baxis videoer. For hvad er det for noget pis? Er I færdige med de der underbukser her efter I er færdige med at filme? Ja. Fordi jeg tænker, at her på søndag, når Frankrig vinder VM, så mig og den der brie der og de der underbukser, det kunne... Altså, hvis du forstår. Ja, det går med.
Okay, tak.